Dementere det der med, at det skulle være så fyldt med farver. Men det er jo, det er jo præcis altså, det modsatte. Det er fordi, at jeg mener, at det betyder noget. Og så farver er mere end kønt. Ja, det er mere end kønt. Farven siger noget, har et indhold af slags, som er svært at pinde ud. Og den, det er jo lige det, der går ind med maleri. I 2003, tror jeg, der lavede jeg faktisk en masonitudstilling med over 100 af de der masonitter. Og det, der kendetegner de her tidlige masonitbilleder, det er, at de er inspireret, det er sådan en slags europop, at de er inspireret af popkunsten, men de er jo slet ikke ligesom amerikanske popbilleder, for de er fulde af litterært materiale og stumper og brokker. Både fra reklameindustri, fra tegneserier, men jo også fra den store historie. Det er fra Lure, og det er jo sådan noget, der i den tradition, som jeg vokser op med, jeg tror, var forbudt. Det skulle være meget hæderligt og ordentligt. Ja. Og det der med at slå ud med arme og ben og lave noget, der var flot og virtuost, det var godt. Altså, jeg Kirkeby er nok det mest reflekterede nulevende kunstner, jeg kender. Altså, der er intet spontant eller naivt over hans tilgang til maleri. Han kan bare ikke rigtig leve sig ind i den der akademiske problematik om maleri. Så derfor er jeg fascineret af, at hans billeder er malet velvidende om den der akademiske problematik, men også det, vi ser. Men der er en anden sensitive ruthlessness til stede, som jeg godt kan lide. Kom på livet.